og 111 døde efter. Er jeg her simpelthen stadig? Så er jeg tilbage. Med del 3 er det dejlige map, hvor vi kæmper mod bosser. Velkommen til. Jeg håber, det bliver lige så hyggeligt som de to andre gange. Rigtig mange af jer skrev, at jeg skulle lave en episode 3 af det her map, så jeg er simpelthen tilbage. Og jeg har valgt Jedi-klassen her, for der var rigtig mange, der skrev, at jeg ikke fik testet den ordentligt igennem. Og jeg kan faktisk ikke helt huske det. Jeg er ret sikker på, at jeg prøvede den, for jeg kan huske, at jeg havde det i hovedet på. Men nu har jeg i hvert fald taget den igen. Og så får vi lige prøvet den en lille ekstra gang. Og lad os starte ud med noget nemt, håber jeg forhåbentlig. Vi prøver lige at finde en modstander, som er semi-svær. Frosty, det lyder meget godt. Det er sådan dejlig isagtig. Jeg tror også, det var sådan, vi startede sidste gang med at stå og kæmpe mod en pingvin. Og Frosty, han er åbenbart en dejlig isbjørn. Jeg har det næsten dårligt med at nakke... Okay, jeg har det ikke dårligt. Der er en killer bunny. Jeg har det ikke dårligt, da jeg bliver angrebet. Men jeg har det næsten dårligt med at nakke snibbold. Minder mig om alle de gode sider inde på en chance, det her. Okay, det minder mig ikke om de alle de gode sider på en chance. Det der, det gjorde snibbold altså ikke. Sådan der, han... Sådan var snibbold så lidt ikke. Slemme Frosty. Ned. Nej. Oj, jeg skal bruge mit papir her, så jeg kan løbe hurtigt væk. Det er faktisk egentlig en rigtig, rigtig god class mod Frosty her. For hver eneste gang, han er tæt på... kommer den der killer buddy efter mig. Altså... det er ikke lige det dyr, jeg ville forestille dig, at kunne dræbe mig. Sådan en lille kanin. Men ikke desto mindre slår den altså ret hårdt. Okay, men jeg tror til gengæld, det er en god class, vi har valgt her. Fordi selvom Frosty, han er hurtig... Så lige så snart han begynder at løbe efter os... Okay, ramme. Jo, sådan er. Han sidder oven i kødet også fast. Okay, han kunne godt ramme mig. Ej, nå, det er fordi, der er kaniner. Ni. Jeg kan stå og ramme ham her. Men lige så snart han er efter mig, og hvis da han finder mig igen og begynder at ramme mig, så kan jeg bare bruge det her papir der, og så bare løbe væk så hurtigt som jeg overhovedet kan. Og så fryser han mig. Det er det, han gør, når jeg bliver zoomet ind, og jeg så ikke kan gøre løbe hurtigt. Frosty, det der, det har vi snakket om. Nu synes jeg bare, at du skal lægge dig ned. Og vi fik ham altså. Ni med ham. Han havde ovenikøbet lige et eller andet til sidst, hvor det var min skærm begynder at blive sådan en Norsia-effekt-agtigt noget. Ikke rart. Faktisk ikke en dårlig klasse, den der Jedi. Vi kan lige prøve den igen mod en af de andre, for jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg synes, den er god, eller om det bare var, fordi Frosty, han ikke var den stærkeste boss i hele spillet. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde noget andet hernede af. Og det er også meget godt, at der er noget rundt her, så man kan komme hurtigt frem. Der er pingvinen, vi nakkede sidste gang. Giant har vi også kæmpet mod. Iron Golem har vi kæmpet mod. Beetle er en, der bliver anbefalet. Jeg gider ikke stå og kæmpe mod en eller anden lille billeagtig satan. Det er... Vi må kunne finde noget, der er bedre. Pumpkin. Pumpkin. Ah, der er et lille lortspil. Spider Queen. Har vi kæmpet mod den? Det tror jeg, vi har. Har vi ikke det? Jeg er ikke sikker. Vi kan lige prøve. Der er været så lidt kit forbundet med det, men jeg kan ikke... Nej, den har vi ikke kæmpet mod. Og der er vel sådan, at man kan få et kit, når man klarer den her. Det kan jeg nemlig huske, at jeg har læst. Spider Minion. Oh, no. Okay. Nu er det her, vi skal teste, om det her kit, det virkelig er godt. Den der spider er også hjernedød hurtigt. Så det kan godt være, at jeg lige skal bruge mit papir her til lige at spurte væk. Så jeg lige får et bedre overblik. Og sådan så minions, det ikke kan nå med, fordi de er åbenbart ikke lige så hurtige. Som... Åh, jeg er da sindssygt, den har fart på den edderkopdronning her. Men de får jeg liv, når jeg bruger den her. Nej, det er bare, jeg har sådan et ekstra hjerte. Jeg troede lige, jeg fik ekstra liv, når det var, jeg brugte det. Det gør jeg åbenbart ikke. Okay, pas på. Jedi class. Skal vi lige holde afstand? Ui, der er et flyvende stykke edderkopspind der. Eller sådan en spindelvæv. Så jeg er egentlig fast i det, der jeg ramte. Jeg blev i hvert fald langsommere. Og der er også cave spiders, det har vi ikke lyst til. Fordi de rammer en med poison, og så er det ikke særlig sjovt. Hvad der til gengæld er sjovt, det er, når man får det sidste slag ind på den dejlige edderkoppekonge. Så døde den. Og fik vi ikke også et class ud af det der? Jo, spider class unlocked. Okay, lad os se, om vi kan finde den. Den er ikke der. Den er... Jeg er overbevist om, at jeg kan finde den. Et eller andet sted. Eller jeg har set den før i hvert fald. Hvor spider. Er det bare mig, der er blind? Eller... Der spider. Bum. Okay. Så hvad har man her? Man har et hoved, som man får klædt som en edderkop. Så har man den dejlige... Sådan... Hvad hedder sådan en? Ikke sådan en tandagtig ting, men sådan en... Sådan en spids, de der edderkopper har. Og så har vi... Så har vi to poison potion. Så vi skal næsten kæmpe mod et eller andet, hvor poison rent faktisk virker. Og jeg så herovre på den sidste, jeg løb lige rundt, inden det var jeg startede. Og vi skal helt klart prøve at kæmpe mod den her giant wither på et tidspunkt. Det lyder altså... Det lyder ret base, men jeg tror ikke wither og poison, det er ikke vejen frem. Så vi skal næsten kæmpe mod... Der er også en anden herinde, der tror, der er god. Herinde. Elemental creeper.
Hvilke? Det lyder meget sjovt. En creeper med forskellige elementer starter med at være en kæmpestor lava creeper. Bliver du ramt af poison? Det virker overhovedet ikke som om den bliver ramt af poison. Super. Jamen så er det en virkelig, virkelig elendig class vi har fået her. Det er simpelthen bare lava creeperen. Skal vi se, hvad er det de andre? Der er lava her, så er der lyn, og så er der vand. Det er bare de tre elementer. Nå, så skifter den. Så nu er det lyn creeperen. Okay, det er rimelig cool. Det er altså rimelig cool. Jeg så også, der var et lyn, der slog ned i mig lige før. Og det var ild, det der. Hvad kan vanden? Vi bliver nødt til lige at se, hvad vanden kan gøre, inden vi begynder at slå den ihjel. Se, hvad kan du med vand? Kan du gøre sig ting? Eller det kan også godt være, man skal have slået den lidt ned, for det er. Det er egentlig ret dumt, den både har ild og vand, ikke? For hvis der den først skader mig med ild, og jeg står og brænder, og så den gør noget med vand, så jeg ikke brænder længere. Det kan jeg godt ligesom fornemme, ikke er særlig smart. Øj, der er den. Nå, det er mere sådan en isting, måske, eller hvad? Ej, den er vand. Det ligner i hvert fald, den er vand. Den eksploderer ikke rigtigt dog. Ingen gang, hvis der sådan står tæt på den. Den skader bare. Det er en creeper, som bare sparker til mig. Ikke. Heller ikke et dumt mob, selvfølgelig. Oh, nu gælder det altså lige om lige at holde tungen lige i munden. Jeg har halvandet HP tilbage. Okay, vi regenerer noget lige smule der. Oh. Okay, der, det var måske det, den kunne med vand, det der. Der er en små... Igen minions, de er rigtig glade for at have minions, de forskellige bosser her. Og det er altså... Jeg vil gå sådan og sige, at det er nok den dårligste class, vi har prøvet indtil videre det her. Nej, blev den til en... til en squid? Eller er det sådan en bombe, den har lavet? Jeg er nødt til lige at gå ind og teste. Det... Ja, okay, det var en bombe. Jeg tænkte det nok. Okay, så vi skal ikke tæt på de der kæmpe blæksprutter, der er rundt omkring. Men nej, jeg tror virkelig, det her er den dårligste class i spillet indtil videre. Og du sindssygt skader ingenting. Jeg stod og slog på den creeper i 3 minutter næsten, eller sådan noget, føltes det som om. Sindssygt lang tid. Virkelig, virkelig dårlig class. Jeg tror, vi går med en af dem, der har et stærkt svær. Lad os prøve at gå med Blood Mage'en igen. Det er så heller ikke den, vi vælger, hvis der vi skal kæmpe mod den store Wither. Der skal vi nok være Garst-classen. Jeg føler, den er langt bedre til sådan nogle ting. Men lad os prøve at se, om vi kan finde... Ej, lad os prøve en anden kategori end den her, for jeg er hele tiden hen i den badkategori her. Lad os prøve... Under vandet. Er der nogle bosser her, vi mangler? Guardian Prince. Hackeren har vi kæmpet mod. Piraten. Lad os prøve Storm. Storm. Let's go. Lad os se, hvad Storm kan. Der, han kan storme i os selv. Nej, er det bare én Storm? Nej, hvor dumt. What? Okay. Okay, de er ikke for sjove, dem her. Der skal vi bruge de her blodstingster, tror jeg. Ej, det er en helt forkert class, jeg også er, altså. De er jo hjernedøde hurtigt, dem her. Lad os lige pøbe, eller parkour heroppe. Skal vi se, ned mere, ned mere. Ej, hvor er de stærke. Nej, hvor er de stærke. Okay, hold væk. Hold jer væk. Oh, en eller anden vindminion, altså. Okay, vi kan godt lige se, om vi kan ramme sværet her. Godt, de er begge to døde. Og så er det den storm deroppe, jeg kæmper mod, eller hvad? Skal jeg bare skyde på den? Eller hvad går du ud på? Mr. Storm, hvordan får jeg dig ned i liv? Okay, hvad gør man, hvis der er en storm overhovedet på en? Altså, man kan begynde at puste til den, men det tænker jeg heller ikke kommer til at virke i det her tilfælde. Jeg tror bare, lad os lige prøve at se, hvis jeg shifter her, om den mister liv. Det tror jeg heller ikke, den gør. Og jeg skal passe på, at stå for stille for meget det samme sted. Og selvom, nej, den følger efter mig. Jeg tror, der er sådan nogle minecarts eller sådan noget, jeg kan høre en eller anden minecart-lyd. Oh. Super. Den kan simpelthen lige teleport mig op i luften. Mere og mere en tornado, mindre og mindre en storm, vi står og kæmper mod her, altså. Ja, der gør den det igen. Super. Der har vi heldigvis liv til at overleve den her gang. Okay, lad os lige prøve. Lad os holde os tæt på vandet, sådan, så vi rent faktisk kan komme ned i vandet, hvis den gør det der igen. Og så lad os se. Jeg er meget i tvivl om, hvad der skal her, og jeg bare skal stå og bare skyde op. Der blev det bare sådan meget, meget mørkt lige pludselig. Det eneste, jeg kan se, det er den stribe der, som ligner en eller anden beacon. Okay, jeg bliver bare med at stå og skyde op i luften, og så håber jeg på, at det her det hjælper. Der var lynet. Og jeg tror, hun købte også, at jeg faldt ned der, men jeg kan ikke se... Nej, det gør jeg ikke. Jeg står stadig samme sted. Jeg kan ikke se noget som helst. Og den mister bare ikke liv af det her. På nogen som helst måde. Nej, okay. Et lyn mere, så er jeg færdig. Please. Lad være. Okay, er der et eller andet, der giver mening? Det giver ikke mening, at jeg står og skyde op i luften. Jeg tror så ikke, den dør det her. Og der gør den det mørkt igen. Vi bliver ude i vandet den her gang, så vi rent faktisk kan se, hvad der sker. Jeg føler, nej, okay, vi skal ikke ned under vandet, så kan jeg ikke se noget. Oh, der kom flere minions. Super. Eller ikke super, når det er, de bare vælger at nakke mig sådan instant. Men jeg tror, det her det er vejen frem. For dem her, dem kan jeg rent faktisk skade på. Og det føler jeg alligevel er
en eller anden form for fremskridt i forhold til før. Jeg har dog ingen idé om, hvad jeg sigter på, og jeg har på fornemmelsen lige om lidt, så tonser de bare lige i hovedet på mig og nakker mig på to slag igen. Den her class, det er altså heller ikke den optimale til den her kamp her. For den har bare intet armorbeskyttelse, stort set. Okay, minion. Og jeg skal bruge sværet måske. Okay, jeg fik den ene. Og jeg drejer rundt. Okay, hvis jeg bare kan få den der, så håber jeg bare på, at det er nok liv. Til at stormen, den rent faktisk kan gå væk. Og vi kan igen kan få noget dejligt vejr herinde i denne Minecraft-verden. Åh, der kom flere. Perfekt. Okay, de her træstammer her, de er altså helt langt vejen frem. Der er kommet et par flere af de her minions, og hvis jeg lige kan få... Ej, ikke lukket dem helt hen til mig. Ej, jeg har ikke noget liv. Åh, dang it. Det er to slag, og så dør jeg bare. Og op i luften. Super, jeg landede heldigvis i vandet den her gang. Men de her træstammer, de er altså en lille smule bedre, for jeg kan sådan stå lige, og hvis jeg kommer op på dem rigtigt, så kan de ikke rigtig fange mig. Skal se. Åh, de er dog mega hurtige, så de er svære at løbe fra. Og de giver mig også en Wither-effekt. Overlever jeg det her? Ja, der er 2 sekunder tilbage. Jeg bør overleve. Jeg overlevede. Sådan er super. Nej, ja. Okay, jeg overlevede også det der. Mod alle odds er jeg stadig i live. Men jeg har stadig ingen idé om, hvordan jeg får den her storm nakket. Jeg går bare ud fra, at jeg skal vente på, at de der minions spawner igen. Ellers så skal jeg måske returnere nogle af de der skud, de kommer med de der havl. Ellers har jeg ingen idé. Oh, flere minions. Ja. Og mere død. Det er altså 10 gange jeg er død i den her kamp her. Det er altså også en af de unfair bosser vi er i gang med. De er ikke for sjov. Sådan. What? Ja. Yeah. Så føler man lige man har styr på at stå og kæmpe mod de der minions. Og så kommer der lige en tornado, der lige skal ødelægge alt for en. Super. Okay, mistede du liv af det der? Lad os lige prøve at tjekke. Okay, den er nede på 279 nu. Hvilket ikke fordi vi har skadet den voldsomt den her storm her, vel? Og det kan også være, at jeg skal bruge de her blodting, hvis der er, de rent faktisk løber efter mig. Selvom det er Wither Skeleton, så jeg tror ikke rigtig, de tager særlig meget skade af det. Eller også skal jeg bare stå og jeg kan jo også skyde efter dem, hvis der er, jeg står heroppe. Og skyde efter dem på afstand. Det er måske også en god strategi. Ellers skal jeg komme endnu højere op herhen. Ja. Kom der ind til der. Ej, det var bare lynet. Ej, de er ovenpå. Hallo, I er små minions. Hvordan er det at være fanget op på taget af mappet? Og slet ikke kunne skade mig? Mens I bare står og ser på, at jeg så til gengæld dør og alt muligt andet. Og det skulle ikke undre mig, hvis jeg bliver ramt af lynet igen lige om lidt. Jeg ved faktisk ikke rigtig, om det øger mine chancer, hvis jeg bare løber rundt som en... Ja, det hjælper også ikke mod tornadoen. Jeg skulle så sige, jeg tror ikke at det øger... Eller jeg ved ikke, om det øger mine chancer, hvis jeg løber rundt som skoldskid. Og så jeg håber på ikke at blive ramt af det der lyn der. Men det fandt vi så aldrig ud af, fordi de har selvfølgelig også det der tornadoangreb, så det har mapmakeren selvfølgelig tænkt på, at jeg ikke kan. Okay, lad os lige prøve at kaste noget af det her blod den her gang. Bliver du rent faktisk ramt af det der? Ja, det gør du. Måske. Åh, en lille smule. Ej, jeg skal bruge sværet. De er alt for hurtige til at kunne bruge buen. Så kun jeg kan bruge buen på den her afstand her, hvis de står langt væk. Ja, så kommer de lige præcis ikke efter mig. Det føler jeg, det her, det er vejen frem. Okay, please. Sky. Du må... På et eller andet tidspunkt gerne dø, hvis du har lyst til det. Jeg kan ikke se noget igen. Okay. Jeg har ingen idé om, hvordan det her det lige fandt sted. Men den døde åbenbart. Jeg blev bare ved med at stå og skyde op på skyen. Det var godt, det var det, jeg skulle have gjort. Sådan meget mere, end jeg rent faktisk gjorde. Men jeg fik den klaret åbenbart. Jeg tror så bare, vi tager gasklassen for nu her. Fordi den er en lille smule mere all-around, end nogle af de andre er. Fordi det er rigtig godt at have et stærkt svær, men når der vi kommer mod sådan en kamp som det der, så er det altså dumt, at vi ikke har noget armor eller noget den stil. Nå, men lad os prøve at se, om vi kan klare den her Giant Wither nu. Jeg har lidt på fornemmelsen, at det bliver noget af det samme som den her Nether Giant. Var det ikke den, vi kæmpede mod? Eller Giant Ghast? Ej, har vi overhovedet kæmpet mod Nether Giant? Det ved jeg ikke, om vi har endnu. Lad os prøve at kæmpe mod den her Giant Wither og håbe på, at det ikke er... Okay, så det er rent faktisk en stor Wither. Og... Jeg døde instant. Okay, vi har vinger den her gang. Vi har en bue. Og så har vi mine gasballs her. Kan jeg skade med dem? Det kan jeg se. Ej, det er Dinnerbone. Ej, det er lidt sjovt. Han er også tilbage og arbejder på Minecraft igen. Det er sådan en stor nyhed, der er kommet her. Inden for ikke så lang tid siden. Hvis I kender ham. En af de ikoniske medlemmer. Til at... For Mojang teamet. Til at udvikle Minecraft. Han er nu inde tilbage og arbejder på PC-versionen igen. Nå.
Men nok om det. Lad os prøve at se, om vi kan få den nakket. Hvis der er lige daler ned til jorden her til at starte med, så jeg ikke tager skade, så spawner der bare alle mulige andre mobs. Men det kan godt være, det kun er hernede, jeg kan skade den fra. Det er ligesom, hvis der man kigger på nogle af de andre kampe, vi har haft. Og det er bare sådan, jeg kan ramme dem med et baneskyder med her. Nej, den tager stadig noget skade. Okay, så jeg går ud fra, at jeg måske skal returnere nogle af de her skud, den kommer med. Nope, den mister intet liv. Og der fik den mig bare lige i skallen, altså. Har jeg stadig de her vinger på, det her? Okay, lad os lige prøve at lande et bedre sted, så vi ikke lander helt ned på jorden, så vi skal gå og være bange for de her monster her. Men også bare, så vi stadig godt kan ramme den. Okay, den er stadig ikke glad for at miste liv. Og den er meget glad for bare at skyde mig direkte op i luften. Kan jeg godt skyde, mens jeg er i luften? Altså, det kan man godt, men det fungerer ikke helt voldsomt godt. Hvad var det der? Nå, ja, den har også minions. Jeg skulle lige til at se, hvad det der for en lyd. Og alle andre står og skader mig. Nej, men de er sådan lidt søde, dem der. Det er en lille zombie med sådan en witterhoved på. Hvis det ikke var, fordi I ville slå mig ihjel, så er I lidt cute. Mini witter. Dang it. Det kan også være, at jeg kan lande hen på den witter herover. Lad os lige prøve at se, om jeg kan det, så jeg ikke skal helt ned på jorden. Nej, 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 nej. Nej, der var barrier blocks. Okay, det havde han også tænkt på. What? Jeg troede lige, det var en giant blaze, men så var det bare, fordi den var meget tættere på, end jeg lige havde regnet med. jeg er dum. Jeg er også død. Lad os prøve at se, om vi kan flyve ind i den måske. Lad os tage den med sværet. Okay, Wither. What? Så forsvinder den bare. Okay, det var ikke en del af planen. Så er vi slet ikke en del af planen. Okay, mini Wither. Jeg føler stadig, at jeg har meget bedre sandsynlighed for at skade jern, den reelle Wither heroppe. Det kan selvfølgelig også godt være, at jeg bare skal gå efter dens håndlanger, og så den bliver svækket af det. Haps. Fordi den er ikke... hver eneste gang, den kommer tæt på mig, så synes jeg bare, den forsvinder. Nu er der to af dem. What? Jeg ved ikke, om der er... Der er i hvert fald to af de der health bars. Okay, det er ikke sjovt, hvis der er dobbelt op på nederen nu. Så synes jeg lige, vi skal... Der kan vi måske eventuelt godt lige finde en lille middelvej. Hvor der er mindre witter. Okay, lad os se, om vi kan komme op i sikkerhed igen, og så bruge nogle af dem her. For at nakke alle de her mobs her. Okay, de er op til mig. Super. Hold jer væk. Dumme monstre. Please, jeg ikke rammer den der zombie-figment, og den bliver sur på mig og alt muligt. Ja, det kan så være lige meget, når witteren bare kan teleporte mig. Dang it. Okay, jeg tror godt, at det stadig godt, at jeg kan gå rundt herop. Det kan godt være, at jeg bare skal blive herop måske. Jeg er bare lidt usikker på, om jeg godt kan ramme witteren. Den kunne i hvert fald godt ramme mig. Men fordi nogle gange, hvis der var en stor kæmpe mod den der, den store ghast, så kunne jeg ikke blive op på platformen. Så skulle jeg ned og kæmpe. Det kan også godt være, det er det samme her, og det er derfor, jeg tager en masse skade med det her witter her. Den var faktisk god, den der. Den kunne jeg godt have returneret, hvis jeg bare lige havde ramt. Ja. What, var der tre? Okay, nu er der tre. Super. Jamen, det skal heller ikke være nemmere for mig lige pludselig. Tre af de her levebare. Der er heldigvis ikke tre witter, men... Dang it. Jeg var altså nogle rimelig gode skud ind på den lige nu, men jeg ved ikke rigtig, om den så skader det her, men jeg rammer den rimelig godt. Og der fik jeg også returneret den der. Jeg har gjort det et par gange. Og jeg føler altså, at hvis mapbækkeren han tjekker efter, hvor meget der jeg skader den her, så har jeg altså gjort det et par gange. Jeg kan også se, at jeg ramte den med en gasball der, som den skød efter mig. Så jeg skal lige passe på de her witterskeletons. Det var faktisk et dårligt sted at lande. Jeg kan bedre lige at lande hen til højre, hvis der er rent faktisk dør. Nu er de efter mig. Okay, kan jeg lige hoppe op herover? Nej, det kan jeg så ikke. Super. Kan I lige ramme mig en gang? Ikke for hårdt, men bare lige så jeg lige flyver en lille smule op i luften. Det kan så være lige meget, når jeg bliver flanket fra den ene side af. Okay, Wither. Jeg skulle ikke lige ramme dig. Jeg vil prøve at lande herovre ved siden af. Der er bare en blaze spawner. Ja, lige der, når en blaze spawner. Det skal jeg bare passe på. Okay. Det var lige præcis det, jeg skulle passe på, at de ramte mig. Og så døde vi igen. 11 døde, altså jeg føler virkelig, det går dårligt i dag. Eller også er det bare nogle svære bosser, der vi kæmper mod. Jeg dør meget mere, end jeg synes, jeg gjorde her sidste gang, jeg spillede det her map. Eller i version 2 af den her dejlige episode. Men det kan også godt være, at det bare var nemmere modstandere, vi havde på det tidspunkt. Okay, nu tror jeg dog, jeg har en meget god måde at nakke den på. Hvis den bare bliver der, så kan jeg returnere alle den skud. Og så skal den selvfølgelig ikke gøre sådan der. Det er så måske lidt nederen, at den lige vil lære at teleporte mig, når det ellers gik super godt for mig. Jeg føler, at jeg bliver nakket af en blaze i ryggen lige om lidt. Ja,
det tror jeg ikke engang, jeg nåede, fordi der er bare spawnet en masse af de her Wither efter mig. De der små Wither-zombies der, de er så heller ikke for sjov. Please, bare dø, Wither. Bare dø. Altså, det var lidt det, jeg bad den om, bare dø. Og jeg fik da også klaret den, men stadig lige et sekund efter, det var jeg selv døde. Nå, fik vi ikke engang noget kit ud af det der? Det var da lidt nederen. Jeg håber, vi fik et kit. Kill Rachel. Okay, det er... Der får vi et kit. Så kan vi få et witch kit. Det kan godt være, vi skal prøve at gå efter det. Så lad os lige tage gasklassen igen. Den var ikke særlig effektiv mod det her, men den plejer altså at være rimelig god. Så skal vi se, hvordan den er der. Og så lad os lige prøve at gå ud og kæmpe mod den Rachel her. Den dejlige heks. Og så kan det være, at vi eventuelt lige selv kan få et heksekit. Tag på med al vores gear her, og... Hvor er Rachel henne af? Der er Rachel. Okay. Rachel, kan jeg bare spamme en masse af dem her ind i dit hus? Banke, banke på! Hvem der? Karsten? Karsten, hvem? Så skulle jeg så lige have haft en sang med noget med en garsting. Så havde det været i virkeligheden været godt. Kom den overhovedet efter mig? Det gjorde hun. Hun er der. Okay. Rachel, afstand. Grib en masse af dem her lige i hovedet. Og forhåbentlig dør du af det. Jeg vil gerne lige have en nem boss battle. Jeg har virkelig død mange gange til alle de andre bosser, så nu vil jeg meget gerne lige have en lille pause. Hvor vi bare har en nem kamp, og så får jeg et heksekit, der bare er virkelig OP lige bagefter. Og det hele går efter min hjerne. Det vil være perfekt. Okay, den spiser en masse af de der, eller drikker en masse af de der health potions, så jeg tror, jeg gør en del skade på den. Men det kan godt være, at jeg bare skal storme ind med sværdet også, for at gøre endnu mere skade. Og de her silverfish her, nu begynder de at være irriterende. Så de bevæger sig lidt, så de ikke rigtig når hen til mig. Jeg fik zombien der. Jeg troede lige heksen døde. Det gjorde hun ikke. Godt. Rachel. Ja, skal der være med at teleporte mig. Rachel, nu er det lige os to. Mig og de tvær har lige en aftale. I skal lige hilse på hinanden her. Ej, nej. Nu er der poison alle de her silverfish her. Nej, hvor der mange silverfish. Jeg kan ikke komme væk fra dem, fordi jeg bliver ramt af det poison her. Okay, Rachel, please. Dø lige. Lad være med at gå og drikke så mange af de der health potions der. Ej, jeg dør ved et slag mere. Ja, det var uundgåeligt det slag der. Okay, fuld liv. Lad os lige prøve at se. Det virker som om hun kæmper mod sin egen silverfish der. Men hun rammer dog også lidt mig for sød, hvilket det er ikke særlig sjovt. Åh, den blev ramt af noget ild der. Det tror jeg så heller ikke var mig, der gjorde det. Det virker som om du går og skader dig selv, Rachel. Okay, jeg kan godt skade den, når du står ind i det græs der. Det kan jeg godt. Okay, super. Du kan virkelig ikke have meget liv tilbage. Nej, den der blood class har været god mod hende her, fordi at hun bare står så passivt, og man bare ville kunne skade hende mega meget med sværet. Det var lidt smule ærgerligt, at jeg tog den der blood mage. Okay, jeg tror dog, jeg har gjort en del skade på hende allerede nu med de der gasballs, så hun kan ikke have meget liv tilbage. Men hun kan til gengæld have en potion tilbage, der kan skade mig lige i ansigtet. Og hun er altså virkelig hurtig til at drikke de der health potions. I kan se, nu tager hun igen en frem i hånden. Hun drikker virkelig mange af dem der. Jeg ved ikke, hvor meget jeg når rigtig at skade hende. Okay, please, Rachel. Lad dig lige dø, please. Jeg har lige brug for noget positivt her i livet. Mange tak. Det var det positive, jeg havde brug for. Og vi fik undergivet en ny class. En witch class. Lad os prøve at se, om vi kan gå efter noget andet. Enderman lyder også rimelig cool, ikke? Blade lyder faktisk også rimelig fed. Okay, lad os lige prøve at finde en class, der lyder fedest, vi gerne helst vil have undergivet. Der er Blaze. Den er sådan semi-sealer. Ja... Bower. Okay. Complete Nether Giant Challenge. Okay, det kan godt være, det er dem, vi skal prøve at gå efter. Det lyder også som virkelig en ret stor udfordring. Det kunne måske godt være et godt kit. Så er der Fighter. Han lyder også semi, men det er bare ikke så meget mig, det der med bare tons ind. Jeg kan bedre lige at stå med en bue på afstand. Queen Nefertiti. Super navn. Riker, Gravel, Enderman, også rimelig cool, Pig, Squid. Blade lyder heller ikke helt dumt, men det er også noget med svær og sådan noget. Lad os prøve at gå efter denne boge her. Eller bauer. Og Complete Nether Giant Challenge. Okay, lad os prøve at gå efter den. Så vi tager heksen her. Ej, så får man sådan en heksehoved. Nej. Og man har sådan en sådan en le-agtig ting. Okay, man har strength, man har speed, man har jump boost, og man har instant health, en enkelt af dem. Og man har en visibility også. Og så ligner man altså bare den ondeste heks. Okay, lad os prøve at se, om vi kan klare den her Nether Challenge. Hvor er den henne af? Den var
Var det den her Nether Giant? Eller er det bare alle dem her samlet? Nej, Nether Area. Jeg tror det er den her måske. Men mindre det selvfølgelig bare er alle sammen, eller er det sådan en... Nej, Nether Area. Ej, det kan godt være, det er alle sammen, jeg skal klare. Men om jeg har klaret Ghast, jeg har klaret Lava King, har vi ikke klaret nu, men vi har klaret Giant Wither, vi har klaret... Har vi klaret Fire Mage? Det ved jeg ikke, huske det. Lad os prøve at klare den her i hvert fald. Og så kan det være, vi kan klare de andre også bagefter. Det er endnu en Karsten. Super. Er det bare dig, vi skal nærke? En helt normal Karsten denne gang. Ingen gang en stor en af slagsen. Bare en helt simpel en. Ej, det havde været godt, hvis jeg også havde valgt selv at være den. Okay, vi tager lige en Speed Potion her. Og så tager vi også lige en Strength Potion, så vi skader meget med vores le. 9 meter. Og... jeg blev ramt af et eller andet. Er der usynlige ting, der slår på mig? Der er usynlige ting, der slår på mig. Okay, det er nederen. Det er meget nederen. Som er rigtig meget nederen. Lad lige være med det. Please. Please. Jeg røg lige hernede, Lava. Jeg har ikke fire assistance, vel? Nej, det har jeg ikke. Okay, kan jeg lande på et eller andet hernede? Jeg kan lande hernede. Okay, så er der måske ikke usynlige ting, der slår på mig. Jo, det er der simpelthen stadig. Super. Jamen, der er der ikke noget mere på... der var den usynlige ting. Der er ikke noget mere perfekt end... What? Den overlevede også af det der lava noget. Der er ikke noget mere perfekt end usynlige ting, der står og smadrer på en, man ikke selv kan se. Super. Okay. Ghast. Du skal bare ned nu. Jeg rammer altså nogle gode skud på dig lige nu. Og du kan få slet ikke lov til at ramme mig med de fireballs der. Så det er faktisk en perfekt vinkel, jeg lige har fået her. Den rører også direkte tilbage i hovedet på dig. Og det gør den der også. Bang, altså. Kan begynde lige at føde nogle blazes der. I må meget gerne lige lade være med at ramme mig. Forhåbentlig er de for langt væk. Det var de ikke. Dang it. Okay, vi går bare efter den Ghast her. Og så bare se hvor meget skade vi kan få gjort på den. Inden det var de der blazes nede og nakke mig. Så tror jeg stadig den er en god del nede på liv nu. Okay, hvis du lige kunne stå stille. Så jeg lige kunne ramme dig. Det ville være super. Er der nogle af de her potions, jeg mangler at drikke, der er gode? Der er Jump Boost, var den ene, og Invisibility var den anden. Men jeg har bare armor på, så jeg tror ikke, det her Invisibility gør særlig meget. Vi kan godt prøve at drikke den. Der er stadig et eller andet her rundt omkring mig, sådan tæt på mig. Den døde der. Okay, det er bare spam en gang, der er et eller andet, der begynder at skade på mig, som er usynlig, jeg ikke kan se. Så er det bare spam. Okay, der er en Pikmin. Den er ikke usynlig. Den kan vi godt se. Måske også lidt for godt. Ne med ham, og ne med den boss der. Super. Fik jeg unlocket den class der, at det? Det gjorde jeg ikke. Complete Nether Giant Challenge. Det kan godt være, det er en anden en, end den jeg så troede det var. Lad os lige prøve det her kit igen. Det var faktisk ikke helt dårligt, tror jeg. Det var heller ikke den sværeste boss fight i hele verden. Det var heksekittet, var det ikke det? Jo, det tror jeg, det var det. Nå nej, vi har selvfølgelig ikke buen nu. Det var kun ind i en af de der ting, vi havde. Super. Okay, så det er nok ikke lige så godt kit, som jeg lige troede det var. Lad mig lige prøve at se, om jeg kan finde den der Nether Challenge, hvis der rent faktisk er en. Eller også er det bare alle områderne herinde. Det kan selvfølgelig også godt være. Det er en mulighed, jeg læser forkert, men jeg kan altså ikke finde en arena i hvert fald, der hedder det der, som det der Nether Challenge sagt ned. Så jeg går ud for, at det bare alle dem her skal klare muligvis. Så vi har klaret Giant Wither, vi har klaret Giant Ghast, vi har klaret Nether Giant. Så lad os bare prøve Lava King, og så kan vi bagefter tage Fire Mage. Nej, lad os starte med Fire Mage måske. Ja, nej, det ved jeg ikke rigtig. Jo, vi vil starte med Fire Mage, fordi den er anbefalet. Okay, lad os se. Vi nok har den her Strength Potion til at starte med. Okay, please, jeg ikke lige dør, for jeg er så ret sikker på, at jeg mister den. Okay, hvad mister jeg liv af? Nej! Nej, det er sådan stablet oven på hinanden, den her. Nej, den flyver! Eller hvad gør den? Okay, jeg bliver skadet af et eller andet. Lad os lige drikke den her Health Potion her. Den gav mig virkelig ikke særlig meget liv. Fire Mage, du står lidt inde i alt muligt. Ej, det kunne godt være, du bare skulle have blevet derinde, fordi det, den kom ud, det var heller ikke meget sjovere. Ej, hvor den døb, den her. Hvad den har her, det er sådan nogle silverfish-agtige lignende ting. Nej, det er zombier, der står nede i jorden med eller en ild. Nå, så er det måske, hvis der er træet på dem, så brænder jeg. Muligvis er det det, der sker. Okay, den er forholdsvis langsom, men meget aggressiv, hvis der man kommer tæt på den. Ej, hvor ville det være godt, hvis det var, vi bare havde en klar stop på afstand her. Nej. Jeg føler, at det her, det er dumt at stå på. Men jeg kan ikke komme væk. Sådan. Okay, jeg er væk, men jeg har ikke noget liv. hvis vi bare havde haft en, der havde en bue eller sådan noget nu, det havde virkelig været godt. Jeg glemte lige, at det var en bue. Det var kun til det andet map, vi fik den, og det ikke var en del af klassen.
Okay, Fire Mage, er du sød lige at dø? Jeg håber... Jeg skader ikke engang meget med den her. Det er der nederen ved den klasse her. Den er altså ikke så god, den her hekseklasse alligevel. Okay, Fire Minion. Hvor mange slag skal I have for at dø? 1... 2... 3... Nej, okay, jeg skal bare blive ved med at slå på jer. Okay, det er altså også et problem. Jeg ved ikke, hvor hurtigt jeg kan spamme den ho her. Jeg går ud fra, at det er en ho i hvert fald. Før det er, at jeg... At den ligesom er recharged, men jeg går ud fra, at jeg kan spamme den ret hurtigt. Jeg er ret sikker på, at det er en af de våben, man rent faktisk bare kan spamme igennem på. Nej, hvor den højt op. Jeg kan jo ikke ramme den, når den er helt deroppe, altså. Ej, hvor ville jeg gerne have haft en gas class igen. Der, jeg føler virkelig, jeg har valgt... Jeg tror, en grund til, at jeg død så mange gange i den her forhold til sidste gang, ikke? Det er også, at jeg har valgt alle de forkerte classes på alle de forkerte tidspunkter. Altså, jeg har jo ingen chance. Ingen chance. Og jeg forstår ikke, hvorfor den bare står herhenne i væggen. Hvor der ramte jeg rent faktisk et eller andet? Nå, det var bare en helt normal blazer ramt der. Okay, vi spammer bare igennem, og så håber vi bare på, den dør på et eller andet tidspunkt. Åh, hvor det døft det her. Hvorfor er det også, den gør ind i væggen? Det forstår jeg ikke. Den står bare herhenne, inden bag de blazes her. Den er meget glad for det hjørne herovre. Jeg tror virkelig, der er et eller andet, den gerne vil beskytte. Men jeg kan ikke rigtig helt forstå, hvad. Det kan selvfølgelig også godt være den strategi. Det virker som en okay strategi. Jeg er død 7 gange til den. Men jeg har ikke rigtig lige noget andet valg end at bare gå hen til den. For jeg har ikke rigtig noget, der kan stå og skyde på afstand. Så jeg bliver nødt til bare at stå herinde. Og så bare håbe på, at det her det på et eller andet tidspunkt kommer til at dræbe den. Det ligner mig så lidt, at jeg skader den. Så jeg tror, at den er tæt på at dø. Men taget betragtning af, at jeg er død 8 gange, så er det måske ikke helt nok. Er du galt? Den er altså ikke for sjov, den her. Den bliver bare ved med bare at slagte mig. Den har nok været 16 gange nu. Det ser sindssygt. Jeg tror virkelig, stort set alle de boss battles, jeg har haft i den her episode, har bare næsten været rekorder for, hvor mange gange jeg kunne dø i løbet af den episode. Jeg tror måske lige på trods af... Okay, hvis man lige ikke vælger at tælle den med, hvor det var, jeg stod og kæmpede mod den der alien sidste gang, hvor jeg virkelig også døde mange gange. Så er det helt sindssygt, hvor svært de her boss battles er, altså. Ellers er det bare virkelig bare et mismatch. Som jeg sagde før med de her classes, jeg vælger. For er du... Altså, den her, den dør bare ikke. Og jeg har ikke fundet ud af, om jeg overhovedet skal skade på den, eller om jeg skal skade på dens minions, før der den dør. For jeg har indtil videre bare prøvet at se, om jeg kunne skade på den. Der kan det godt være, at jeg skal begynde at skifte strategi, og så simpelthen prøve at skade på alle de her blazes og zombier, den spawner i stedet for. Jeg føler mig i hvert fald... Jeg føler som om det her, det er mere fremgang, når jeg skader på dem, end når jeg skader på den. Altså, jeg er overbevist om, at man ikke kan nakke den her boss spear. Nu er jeg stået i kvarter og prøvet at slå ud på den her. Og der bliver ved med at spawne de her minions, og jeg har dræbt, jeg ved ikke hvor mange af de her minions og blazes og alt muligt andet. Og den mister bare ikke liv. Altså, den mister intet liv overhovedet. Og det er, når jeg slår på den, jeg forstår ikke. Det er lidt irriterende, at det der med, at livet ikke virker, når man croucher, for jeg har ingen idé om, hvornår jeg rammer den. For hvis det man går hen og slår på den, så kommer der bare en masse lyde, som hvis det var man slog til en armor stand. Men jeg har ikke rigtig fundet ud af, om det så tæller, før jeg rammer den eller ej. Vi kan prøve at se, nogle gange så flyver den nemlig op i luften, og så virker det som om den mister liv, og så når den kommer ned igen. Så, altså det er ret svært at vurdere, om man lige rammer den eller ej. Jeg har prøvet at slå på den i cirka et kvarter, og det... Ja, det er bare resulteret i, at jeg er død en masse gange, og jeg kan ikke engang scrolle op til, hvor det er, jeg quitter den her fight igen. Så det er jo rigtig optimalt. Jeg overvejede nemlig at gå ud og skifte class, og så prøve at se, om jeg kunne komme ind igen, og så bare lige for at teste, om der var et eller andet, der var gået galt, eller... Er det nu virkelig bare, at den her hekseklasse ikke kunne mod den overhovedet, hvis det var, jeg tog gasklassen, og så bare spammede løs med fireball, så den så ville virke? Men... jeg ved det ikke rigtigt. Der er intet, der virker lige nu. Alt går bare imod mig. Det er bare en generelt dårlig dag for Saki Gaming, det vil jeg være vidne til. Der er ikke nogen af de her bossfights, der er gået, bare gået nemt, synes jeg. Det er ikke rart. Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal lige nu, fordi jeg ved faktisk ikke engang, hvordan jeg kommer ud til lobbyen. det er ret rip. Okay, men jeg går ud fra, at jeg giver det lige et par minutter mere, så bare prøver at se, om jeg kan nakke den. Og det ved jeg ikke, det er bare håb på det bedste. Og ellers så må jeg lige se, om jeg har en eller anden mærkelig måde at komme ud til lobbyen igen på. Og 111 døde efter. Ja, jeg har simpelthen stadig. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det, men jeg prøvede noget før. For jeg løb hen til en af de der form for mine ting, vi så til at starte med, hvor det var, jeg sagde, der var zombie under jorden, og jeg slog til den. Og det han sagde her, det var... nu skal jeg se, om jeg kan finde det i chatten der. No, stop destroying these things. Så jeg tror muligvis, det er dem, jeg skal prøve at nakke. Problemet er bare, at der er så meget ild på det her map, at jeg har ret svært ved at se, hvor de er henne af nu.
Men jeg tror måske... Nej, det var ikke der. Det var bare sådan nogle eksplosioner, de laver. Men jeg tror måske, det er en meget god ting at begynde at se, om jeg kan gå efter og nakke dem. For det virker som om, dem vil han i hvert fald ikke kan, jeg skal gå og smadre. Er han helt normal nu, eller hvad? Eller hvad? Eller er det også ham? Firemage zombie. Men det er Firemage'en der stadig. Nå, det kan være, at det var sådan en forbandelse, der lavede... Ah, okay. Det var faktisk meget godt tænkt. Så jeg har måske regnet ud nu. Så den der flyvende zombie, der var der før, den fløj kun på grund af de der ting, der var nede i jorden. Så nu er det en helt normal zombie, som jeg rent faktisk skal skade på. Så i de 25 minutter, hvor jeg er helt frustreret og gået og slået på en flyvende ting, som ikke har taget noget skade. Ja, det er så spildt nu. Det er så spildt. Og nu har vi en scene, der ser sådan her ud. Og det der musik, det kan godt være, det er meget rart, hvis det er mappet fungerer. Det er lige så irriterende, når man skal sidde i 25 minutter og høre den der fire song på replay. Altså. Nej, hvor kan jeg ikke fortælle jer, hvor meget jeg glæder mig til at have nakket den her zombie. Og du er sindssygt, hvor har jeg været tiltet. Ej, og det er også bare, ja. Jeg kan ikke sige noget positivt om den her class, jeg vælger den aldrig igen. Og det er nok ikke dens fejl, at jeg ikke har opdaget, at jeg skulle gå og nakke de der førhen. Men altså. Jeg glæder mig til at få det her dumme hekseansigt af. Jeg glæder mig generelt til, at den her kamp er slut. For jeg er med et zombie, og du er sød. Og bare ligge derned, flat på jorden, og så bare dø. Og så skal jeg bare lige klare det sidste. Og så bouncer jeg den der. Øj, og by the way, jeg nævnte tidligere, at jeg ikke rigtig vidste, hvor hurtigt man skulle spamme den her HV. Jeg kan jo bare kigge ned i højre hjørne, der er stadig den der attack indicator. Ja. Jeg kan også godt sætte den på crosshair. Eller på sådan sigtekornet. Det er sikkert nok også nogle af jer, der siger. Den der dude ind i midten. Men... Det ved jeg, jeg kan bedre lige have den nede i bunden, end jeg kan lige have den på, ja, på mit crosshair. Nå, altså det ser stadig ud som om, det er den nemmeste kamp det her, men jeg bliver bare ved med at stå og slå på den her, så dør den vel forhåbentlig på et eller andet tidspunkt. Og selvom jeg har gjort det her væsentligt sværere for mig selv, end hvad jeg behøvede. Jeg kan bare lige gå ud og holde øje med, om de kommer op igen af jorden. De der andre zombier, det tror jeg ikke, de gør. Okay, jeg nakker bare lige alle de sidste mobs her. Og så forhåbentlig kan jeg lige koncentrere mig om ham med... Ham bossen der her lige om lidt. Bang! Yes! Jeg ved ikke, hvor mange døde det der var. Kan jeg se det nede i chatten? Jeg kan ikke se det nede i chatten. Men nej, hvor var det der mange døde. Det var hårdt det der. Det var rigtig, rigtig hårdt, når jeg intet kunne gøre mod... Den der, og jeg opdagede alt for sent, hvad det var, jeg overhovedet skulle i den kamp. Det kan godt være, det stod i chatten til at starte med, men jeg er ret dårlig til at få kigget i chatten, når jeg skal gå og kæmpe mod ting. Så, ja, det skal jeg blive bedre til at holde øje med, hvis det rent var stort. Den var jeg alt for længe om at regne ud, at jeg skulle gå og slå de der ting på jorden. Nå, men den sidste fyr, der tilbage, det er egentlig Lava King, og jeg tror muligvis, jeg... Jeg ved ikke, jeg husker det bare, som om jeg har kæmpet mod ham før, men det har jeg... Jo, det har jeg. For jeg skulle til at sige, at jeg har da kæmpet mod alle kongerne før. Og ham her har jeg helt sikkert kæmpet mod før, det kan jeg huske fra sidste gang. Jeg tror, at jeg havde en kit, hvor jeg havde en bue. Og så kunne jeg stå og skyde på ham. Jeg kan ikke huske, hvad det kit var, for jeg vil faktisk virkelig gerne have et kit med en bue igen. Nå, men ham nakker jeg lige, men så kan jeg ikke lige forstå, hvordan jeg ellers skal unlock det der kit. Jeg troede bare, man skulle gøre det ved at klare alle de her nether-classes. Så det har jeg umiddelbart gjort nu. Nej, jeg kan stadig ikke helt forstå, hvorfor den her class, den ikke er unlocked. Complete Nether Giant Challenge. Jeg forstår ikke rigtig lige, hvad det er for en af udfordringerne, jeg skal klare for at få den unlocked. Men jeg husker i hvert fald for sidste gang, at den class, der var rigtig, rigtig god, det var den her Shapeshifter class. Og den har jeg stadig ikke fået brugt i dag. Det er den, hvor jeg kan skifte imellem alle de der ting. Og jeg kom i tanke om det, for jeg kan huske, at jeg havde buen mod ham med kongen der, vi lige stod og kæmpede mod. Og det var fordi, jeg var ham skelettet her for den her class af. Giant Wither Challenge. Jeg har så ingen idé om... Lige eller nej, hvad hedder det? Giant Nether Challenge. Jeg har ikke lige nogen idé om, hvad det er for en af dem. Nå. Anyway, det kan være, jeg finder ud af det på et senere tidspunkt. Hvad det er lige for en af dem, før jeg kan få det der Bower Kit. Nå, lad os se, om vi kan finde en god lille boss at slutte af med. En dejlig en. Nu har jeg fået valgt en god class her. Så lad os lige se, om vi kan finde... et eller andet, vi mangler at kæmpe mod. Er der noget, jeg har lovet i den her episode, som I ikke har fået kæmpet mod nu? Det er der sikkert. Ved I, så må vi tage en afsluttende episode, lige at få kæmpet mod alle dem, vi ikke har fået kæmpet mod. En part 4, om man vil. Mushroom Skeleton. Varulv. Varulv er måske meget godt. Han er nok meget god at stå og kæmpe mod. Så vi er inde i en skov. Der er ikke nogen fuldmåne.
der var ulveskrid. Meget akavet ulveskrig. Kan jeg bevæge mig? Jeg kan ikke rigtig bevæge mig, mens det var en stor skræk. Okay, det ser ud som om han er lige herovre. Sådan for forhyl. Okay, lad os bare se om vi kan ramme ham. What? Er du sindssygt han er hurtig? Er du gal han er hurtig? Okay, det havde jeg ikke lige regnet med det der. Vi skal helt klart være skelettet. Jeg ville bare lige se om jeg kunne ramme ham, og så han ville bryde i brand. Men det gør han ikke rigtig. Så den her blaze class, den er virkelig, virkelig dum. Vi skal se, hvad fik jeg ellers? Jeg fik poison. Nå, det er fordi jeg er cave spideren. Ah, det kan vi heller ikke bruge til så meget. Vi skal være skelettet, så bare holde os på afstand og håbe på, at vi kan finde sted. Og den her lynhurtige satan ikke kan fange mig, altså. Hvad er det her? Det er en gris. Oh, shit. Swiftness. Please, jeg kan løbe. Lad mig løbe. Lad mig løbe. Lad mig løbe hurtigere. Lad mig løbe hurtigere. Ah, jeg får ikke lov til at løbe, når det er, at han står og hyler. Hvad er sådan her? Nah. Okay, han fik mig. Okay, jeg er stadig grisen. Jeg er case-spideren. Jeg vil så meget gerne lige være skelettet. Det kan jeg hoppe op. Det kan jeg. Hvad er det her for en af dem? Det er mushroom cow. Øj, der har jeg poj... Nå, nej, det skader ikke poj. Det virker ikke mod ham her. Case spider. Ej, jeg får så nogle virkelig dårlige klarer lige nu. Jeg kan ikke bevæge mig, når det er, han står og hyler. Og han hyler meget. Nærmest også for meget. I forhold til, at jeg ikke kan bevæge mig imens. Ej, jeg er virkelig uheldig. Jeg får spider spider, case spider. En gris. Creeper. Øj, ham jeg tror jeg ikke, jeg har været før. Press F to use. Okay, lad os lige prøve det her, så vi kan eksplodere som en creeper. Okay, det er ret cool. Se her. Det var også ret dumt, jeg skadede mig selv virkelig meget. Hvad spørger du stik til en T, det er alligevel ret cool. Okay, gunpowder. Vær lige strong. Ah, okay, du er ikke så strong. Okay, jeg skal finde et eller andet sted, jeg kan hoppe op igen. Og så skal jeg lige være... Oh, det var heller ikke skelettet. Jeg kan hoppe op. Nej. Nej, små varulve. Hvad vil du gøre, når du er dernede? Hvad kan du, din lille varulv? Ja, så er det fint at stå og hyle, men du kan ikke komme op til mig, vel? Lille søde varulv. Enderman. Okay, det er også meget godt, der er med enderpøret, så hvis der er problemer. Se, hvis jeg falder ned. Bang, enderpøret er mig lige op igen. Det er også meget god klasse. Se, vi skal lige nok de der små minions. Hvor er den store henne af? Kæmpe varulv, hvor er du henne af? Du er inde i midten. Okay, det er fint. Jeg kan lige løbe her ind og lige ramme den, og så skynde mig og... Bum. Ender på det heroppe i siden. Er du gal, hvor har den meget fart på? Jeg kan næsten ikke engang ramme den eller se den, så hurtigt bevæger den sig. Okay, sådan her. Nu forhøjer vi, at vi har et godt sted. Vi skal bare stå og gemme os her bag træet, så den ikke rigtig kan ramme mig. Og så bare stille og roligt ned med den. Ja, lille varulv. Hvordan er det så nu, hva? Tror ikke dit... Okay, jeg skulle lige sige. Tror ikke dit måneskins magi kan hjælpe dig på nogen som helst måde. De fandt så åbenbart en eller anden vej, jeg kom herop på. Men så længe jeg bare har så mange enderpods, som jeg har nu. Så selv hvis det er, jeg falder ned og bliver skubbet ned eller andet, så kan jeg bare komme op igen. Så det her er det der optimale sted at stå. Ja tak. Optimalt er det også. Næmen kan jeg hakke den lige i hovedet. Og den dør. Fik jeg nogen klasse ud af det der? Det gjorde jeg ikke. Okay. Nå, men jeg tror egentlig bare, jeg vil slutte af her for i dag. Jeg må ærligt indrømme, at det ikke gik helt lige så godt som de foregående to gange. Og så vil jeg også gerne ærligt indrømme, at jeg, nej, hvor blev jeg tiltet, da jeg stod og kæmpede mod den der Fire Mage. Der spillede jeg altså lige 20 minutter af mit liv. Og skulle høre på irriterende høj musik, fordi der stadig er den her dårlige bug i Minecraft, når der er sådan noget musik ind over spillet. Eller sådan i baggrunden, så er den under. Vi skal prøve at se her. Nu får I den fulde forklaring. Så herinde under, der er den. Hernede under voice og speech. Det er åbenbart det, lydfilerne bliver lagt ind over, så vidt jeg har forstået. Og så selvom man skruer den helt ned på 0%. Hvis der er slukker den helt, så er det selvfølgelig væk. Men hvis jeg skruer den helt ned på 0%, det virker ikke rigtigt. Jeg tror ikke, der er nogen forskel på, om den er på 100% eller på 0%. Så det kan stort set være lige meget. Og selv hvis der er, man skruer den så langt ned, så er den stadig alt for høj. Så jeg blev nødt til at skrue alle mine andre lyde op, og det er slet ikke de udstillinger, jeg har normalt og sådan noget. Så og det er bare højt i headsettet. Så jeg blev også nødt til bagefter at ændre lyden af spillet meget længere ned i redigeringen, fordi ellers så kommer det til at lyde meget højt, og så kan I ikke høre, hvad jeg siger. Så hvis det er nogle gange, at jeg sidder og råber i de her videoer, så er det fordi, at jeg ikke rigtig kan høre mig selv, fordi der er alt for høj lyd i mit headset. Og skulle høre for høj lyd i sit headset i 25 minutter, mens man står og kæmper mod noget, så man ikke ved, om skader på den eller ej. Jamen, altså,
så bliver man bare væltet oven i hovedet. Så jeg vil gerne alle indrømme, at jeg håber aldrig nogensinde på, at jeg skal kæmpe mod sådan en boss igen, der outsmarter mig på den måde. Det er aldrig rart. Det er også næsten sådan sørgelig musik, der er nu. Det behøver det ikke at være. Det kan jo være, at hvis I gerne vil se mere, at vi kommer tilbage i næste, og muligvis også sidste episode, af det her map endnu stærkere, end vi nogensinde har været. Få taget revanche for de dårligdomme, der er hent i den her episode. Og nakker alle de onde bosser. Det må vi finde ud af. Hvis I vil se mere, må I også gerne give videoen en like. Og eventuelt skrive det nedenunder. Subscribe til kanalen, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Og ellers, så må du bare have en fantastisk god dag. Håber du ser med igen i morgen. Farvel.